Så skal vi starte tørtumlen igen. Tørtumler 12. Den skal være på 80. Det er 12'eren, ikke? Den kører. Der er et store mile. Så er du 12? Jeg skal nok starte. Er du klar til at høre motoren? Trykker man bare her. Det lyder fedt. Nå, her. Har jeg lyst til at se noget fedt, jeg kan? Er du monster hurtig til at tømme? Ja. Eller 360 closed door. I stedet for no scope, så er det closed door.